Her er den så. Aqua Basic anlægget, der er godkendt til drikkevand, blødgørsanlægget, der tilbageholder kalken fra vandet og øh, sørger for at alle dine installationer er kalkfri. Jeg vil nu fortælle jer lidt om forskellen på vores Aqua Basic model og vores Aqua Life. Begge anlæg leverer blødgjort vand. Äh, Aqua Basic anlægget er et simplex anlæg, kalder man det, og har kun én tank. Det vil sige, når anlægget regenererer, så har man hårdt vand i den periode anlægget regenererer. Det tager omkring 25 minutter, så er anlægget regenereret, og man har blødt vand igen. AquaLife-anlægget, som er et to -tanks anlæg leverer blødt vand under hele perioden, hvor der bliver brugt vand. Det vil sige, at uanset hvor meget vand, der bliver brugt i boligen, jamen, så vil der være blødt vand til stede hele tiden. Den forbruger, som typisk vælger AquaLife, det er forbrugeren, som har et større hus, det vil sige, at de har flere baderum, de har flere toiletter, har et større vandforbrug, og der vil man typisk ønske at have blødgjort vand hele tiden.